Jesus, det er fucking nøjende her. Jesus, jeg er hamrende bange. Er I med? Ja. Drenge, vi skal tilbage. Jeg er fuldstændig ligeglad. Helt sikkert, drenge. Jeg er ligeglad nu. Nu er det slut. Jeg skal ikke mere. Jeg skal ikke mere. Niels, hvad fanden sker der? Jeg glemmer det. Kom, vi går. Det gider jeg ikke med til det her. Hver dag skal du huske at gøre én ting, der skræmmer dig. Godmorgen, dansker. Hvis du er ny her, mit navn er Anders. Mit navn er Niels. Mit navn er Simon. I dag, der skal vi i fandme til Sverige. Skal vi det? Fedt, mand! Bliver det nice? Det bliver max nice. Svensker, vi kommer efter jer. Vi udfordrer jer, Sverige. Hvad er det, vi skal i Sverige? Vi skal ud i en skov. Og i en hytte. En vildmarkshytte. Og hvad skal vi lave der? Vi skal lave bål. Og fange fisk. Vi skulle ud og sejle kano, tror jeg. Ja. Skal vi ikke fange nogle vilde dyr også? Jo, det, der er mange vilde dyr her. Jeg har hørt, der skulle være bjørne faktisk i det område, vi skal op i. Der er bjørne ude i den her skov, og der er elge, og der er fisk. Og det er mega nice. Vi skal gøre et eller andet, der skræmmer os i dag. Så vi må jo vi må finde på et eller andet fedt. Ja. Ja. Jo. Vi har pakket bilen. Jeg har lige her fået jakke på os to. Jamen, det er perfekt. Men ellers? Jeg har også jakke på. Det er min jakke. Sådan har jeg sgu ikke råd til, ja. Nej. Men skal vi ikke bare sige at komme afsted? Det synes jeg. Mens I lige går ind og liker og subscriber, så kører vi lige til Sverige. Ja. Skal vi ikke se det? Jo. Lad os komme afsted. Ses! Det finns förvärrande Karl Johan Schwamba kantarella lite sker och det är vitt att förstå frösten de försvinner. Så har du fem svamp, det har du aftensmed. Morgonmad. Morgonmad. Nej, jag kan inte se det. Morgonmad. Drenge, der er en til! Der er en til! Åh, for satan, er der strid! Fuck, satan! Vi har bidt igen! Vi har sat bidt igen! Nej! Åh, det var endnu en svensk fjordpils! Oh, yes! Nej, den slange! Nej, kæmpe for den! Yes! Endnu en svensk fjordpils! Der er fangst! Hvor mange har vi fundet? Nej! Nej! Verdens bedste fisk! Verdens bedste fiskesø, det her! Den skal lige have det over nakken, skal den ikke? Ja. Knæk lige halv. Så er der fandme fisk! Få dem op i båden! Op og hit længere og højere op. Yes! Øj, der går vand ind! Kæres! Må jeg lige få en af de der fisk? Du får en fisk her, er du klar? Så var der fisk. Den er sgu flot. Nej! Hvad siger du, Strande? Vil du have en fisk? Ja. Sådan. Skal jeg åbne ind til dig? Ja. Jamen for sæt. Så er der altså svenske fisk. Pilsen af fisk. Uha. Skål for fangsten. Skål. Godt gået, drenge. Og det er lokale fisk. Skål, Miki. Skål, Miki. Skål derude. Den er vildt lækker. Kan du smage? Jo, tak. Det går lige i hat. Så blev man rig på Omega 3 igen i dag. En enkelt må man godt, når man er ude, ikke? Ja jo. I et drengehygge. Det var sgu noget en fangst, men drenge, vi har et problem. Vi har jo ikke ligefrem fanget noget aftensmad. Hvad fanden gør vi det? Der må man ud i skoven og lede her. Hvad siger I til, at Strandgaard og jeg, vi går på rov. Vi tog i skoven og ser, om vi kan fange noget mad. Så sætter jeg gang i bålet. Mikke, du filmer. Jeg filmer. Okay, skal vi gøre det? Yes. Ind igen. Lad os lige spise det. 5 minutes later. Niels og Strandgaard, de er lige kørt ned for at finde lidt vand til os, fordi der er ikke noget vand her, som vi kan drikke. Så skal vi ud og finde en elv et sted, hvor der er rindende vand. Man må aldrig drikke stillestående vand, det er for kedeligt. Man skal have noget med noget gang i. Mens de er ude og finde noget vand, så Mikke og jeg, vi lige går i gang med at lave noget bål. Ikke til at hygge skumfiduser, men til at lave mad, for vi har en et køkken med kogeplade, som vi vidste jer før. Men det er egentlig bare med brænde her bål, så det har de to spejledrenge lige taget op i, indtil de andre kommer tilbage. Og så når de kommer, så er der et par stykker også, der skal ud og fange aftensmad. Nå, Miki, hvad så? Så har du fandme lavet bål, og der er gang i kakkelovnen. Ja, det er sgu meget godt, hvor det ser hyggeligt ud herinde, faktisk. Jamen, nu kommer drengene. Nu kommer drengene, faktisk. Hvad så?
Welcome to the lobby. Hvad er så der? Vi skal ud og fange noget mad. Ja. Skal vi ikke komme afsted snart? Det tænker jeg, vi skal. Lad os komme afsted. Hvad for noget dyr skal vi have? Jeg tænker vildsvin. Ja. Det er en du kan lave vildsvin med paringskab, kan du ikke det? Hvad er det her? Vi skal den vej. Jeg har nettet. Jeg har gået noget galt. Så vi jager dem. Kan det ikke spises? Ja, jeg tror sgu, der er noget i. Fang det! Fik du den! Ja! Yes! Yes! Ej! Hjælp mig hånd! Åh, den er vild! Er den død? Hvad er det så meget? Den er klar til selvberedning. Victory! Så svært er det simpelthen ikke at overleve ude i skoven. Nej, det er fandme nemt, det her. Det her, det er nyeren. Skovsvine nyre. Det gør sig godt over glødende ild. Lad os komme ind. Vi kommer og laver mad nu. Næste I ser, det er Strandgårds køkken. 3, 2, 1. Velkommen til Strandgårds køkken. Nu når vi er i Sverige, skal vi da selvfølgelig have toffelmos og svenske kjøtboller. Vi starter lige med et løg. Det skal vi have hakket, så vi kan få lavet en lille fars. Så tager jeg løg nummer 2. Det fungerer ikke så godt. Den er simpelthen sløv. Jeg er nødt til at tage kniven igen. Bum. Vand i en gryde. Sovs. Kommer der pulver i? Nej. Det er det bedste sovs. Skal vi have noget fars? Og det er halv nøde. Nej, det er jo selvfølgelig ko. Men der står nøde. Vi tager med det her fars. Putter det i gryden. Skal vi bare have salt og peber. Og så bare. Jeg føler lidt, at der er konkurrence med en eller anden, der også laver sådan noget køkken noget. Nej. Der er ingen konkurrence. Det er bare mig. Der skal faktisk virkelig fuck meget salt lige. Ja, de skal egentlig være færdige. Der er mad. Åh, yeah. lækker, hva? Det er fanget ved det, vi selv lavede. Yeah. Helt ud fra skoven af. Og nu spiser vi lige hurtigt her. Så hedder det altså et bålhygge. Ja, man skal kunne gøre en ting hver dag, der skræmmer dig. Så det kan være, at vi skal finde på en gyserhistorie eller to. Jeg kender med en biohyggelig en. Har du hørt den om zombiefingeren? Zombiefingeren? Ja. Det skal være, hvis jeg kunne fandt. Var det bare, du fandt? Det var mega vildt. Nu skal vi bare hygge os mega meget. Bare spise kødboller og bare... Ja, nu. Ja, vi spiser. Woo! Nå, dreng, jeg har lige en ting at sige til jer. Hey, Miki. Hej. Strandgård, hvad laver du? Jeg står bare snitter. Du står lige snitter lidt. Hvad laver du, Niels? jeg sidder bare lala. Drenge, hvem er det nu, vi er? Vi er The Danes. Og hvad er det nu, vores slogan der? Op af sofaen, ud af sted, og husk at gøre én ting hver dag, der skræmmer dig. Okay. Hvis det her, det er... Er du okay? Ja. Fedt. Hvis det her det er vores slogan, ikke også? Så har vi indtil videre... Okay, det er sgu skræmmende nok at være i Sverige, fordi de er satme mærkelige, de svenskere. Man kan ikke forstå, hvad de siger. Galt at stole på dem, ikke kan forstå, hvad de siger. Vi har hygget os. Vi har lavet bål. Vi har slappet af. Strandgården har spist alt for mange skumfiduser nu. Det er nok mad nummer 43, du spiser. Ja. Yeah. Jeg har en idé. Vi skal have gjort noget, der skræmmer os i dag. Det her det er ikke noget, vi siger bare for vloggens skyld. Vores udlejer har fortalt os, at der er både vildsvin og bjørne og... Hvad var der mere? Elge. Rimelig motherfucking nederen dyr. Rimelig motherfucking nederen dyr. Kommer helt ærligt. Ikke rimelig dyr. Det er så sjovt, mand. Det er farligt. Fucking dræber dyr, mand. Der er nogle lidt nederen dyr her i svenske skov. Der er nogle dyr i Sverige, som ikke er i Danmark. Og de her dyr her, de så er det rimelig motherfucking pænt meget farligt. Så jeg tænkte... Okay, Strandgård, han har spist 43 skumfiduser, og han har også sat ild til 43 skumfiduser. Ej, prøv lige at sige, den er faktisk sådan virkelig god. Den er faktisk helt i orden. Wow. Fuck din skumfidus, mand. Jeg er ved at snakke her. Så tager lige en ny. Nummer 44. Også en til mig. Eller vil du have en gren? Jeg har taget gren. Ja, stik mig en gren. er I snart klar, eller hvad? Fordi I bruger alt fremme på det her dorte. Jo, oh, ja. Ja, shit. Vi skal gøre en ting, der skræmmer os i dag, og det har vi gjort nu. Vi sidder i en helt mørk skov. Fire drenge. Skulle vi ikke ud på opdagelse og se, hvordan det er om natten her? Nej. Og kom nu.
Jo. Jo. Men jeg er bare lidt, jeg er lidt hvad er det, ikke bangeret, det hedder mørkeret. Børneret. Du, hvad siger du? Jeg er mørkeret. Du er mørkeret? Ja, og jeg er faktisk ikke super glad for at gå i sådan en skov om natten. Helt ærligt, jeg skal også være ærlig og sige, jeg er heller ikke særlig glad for mørke. En mørk skov i Sverige. Især i Sverige. Skal vi ikke gøre det? Jo. Er I klar? Ja. Vil I med? Åh, de kan ikke svare. Jeg ved, I vil med. Skal vi komme afsted? Jo. Skal vi ikke gøre det? Er I klar? Yes. Lad os da gå ud i skoven, se hvad der er. Kom, vi går. Okay, det er fucking nøjeren her. Mange skyld i min jakke. Okay, hvor er den anden? Den ligger ude i bil. Så gå ind i bilen. Jeg har nøglen. Er I med? Så kom. Okay, skal vi lige snakke op. Så gå hen i bilen. Hvorfor går bilen med? Nej, du må selv gå hen i bilen. Gå en tur, jeg snakker lyset lidt for dig. Hvad fanden var det? Prøv lige, Strandgaard, kom lige. Så du det ikke? Hvad har I nøje over? Der var et eller andet på. Det søger, så I det ikke? Ja, det er seriøst det. Prøv lige at høre, hvad jeg siger til jer. Kamera, vi ligger på kameraet alligevel. Seriøst, I så det ikke, eller hvad? Mener du så? Okay, jeg ved ikke, om I kunne se det. Det så 100% ud, som om der var et eller andet for om bag den bil. Det er lige om. Det er lige at søge større mand om bag den bil. Der er ingenting nu. Fuck det. Det var ikke noget. Men fint, så er det bare langt. Ej, det er mørkt. Nå, pas på her. Jeg har allerede nøje på, at vi er gået 5 skridt. Hva? Der er sgu et land derhenne. Shhh. Prøv at vente. Prøv at være stille. Hvad fanden er det for et lys? Det er rigtigt. Prøv at passe på. Hvad fanden laver du lige i jorden? Skal vi gå ind i skoven, eller hvad? Prøv at hallo, jeg tager det lige lyset rundt, fordi... Ej, det er skovagtigt. Det kan godt være, at vi er nogle mega skvært. Prøv at stå herude i en mørk skov. Det er... En mørk svensk skov. Ja, der er nøjere nok her. Hallo, husk lige, så vi kan finde vej tilbage igen. Vil du se det? Prøv lige se, hvor mørkt der er her. Ses, det er fucking mørkt. Det er fucking mørkt, det her. Jeg er ikke glad for det her. Så lad os se. Skal vi lade os vise en nøjere? Er det jo på bro? Nej, det skal vi. Nej. Det skal vi. Vi skal over den her bro. Ej, prøv at forestille jer. Nu ser jeg godt, nu sidder jeg for nøje på. Prøv at forestille jer, hvis der kommer hen op af der eller andet liv. Det er meget glat. Shit. Lige se, kan man jeg synes det er virkelig, altså skoven alt for tæt. Nej, vent. Hey, rolig, helt seriøst. Nej. Vi gør en ting hver dag, der skræmmer os. Jamen lige se en ting til jer. Prøv lige se her, hvor I lige kan se ordentligt, hvor mørkt det er. Nu prøv lige at slukke lyset. Der er helt mørkt. Og prøv at høre stille der. Er I med? Drenge, vi skal tilbage. Jeg er fuldstændig ligeglad. Helt seriøst, drenge. Jeg er ligeglad nu. Nu er det slut. Jeg skal ikke mere. Niels, hvad fanden sker der? Jeg glem det. Kom, vi går. Det gider jeg ikke med til det her. Prøv at se, hvor mørkt det er, mand. Der er slet ikke mere batteri på den her. Fuck. Er det drenge? Jeg slog mig. Drenge, hvor fanden er I hen?